Velkommen. Det vil vise lidt om et legeplads her. Eller ikke min vel, men en legeplads her i Bjerndrup by. Helt ny. Jeg er hans lillesøster. Gyngehest. En lillesøster. Og en vippe. Der er det lækker trampolin, som jeg også har lige filmet i dag. Gammelt lejerstativ. Nogle gamle gynger. Den er ny. Hæderkoppegynge, som engang stod her. Og så er der kommet et rigtig flot stativ her. Du glemmer måske trampolinen. Nej. Og så her om bagved, der er der sådan en drejer rundt ting. Ja. Det er sådan min legeplads, og så er der sådan et legestativ her. Sådan nogle bøjbænk her. Og nu tror jeg, at min lille søster viser, hvad det er, den gør. Og det er faktisk kun for lige nu med det. Man ser sige skarp sol lige nu. Ja. Nu gør hun det. Wow. Jeg giver egentlig lidt fart. Nej! Så tager jeg med. Okay. Jeg filmer. Nej. Ja. Her vi går. Ja. Og der kom min lille søsters veninde. Hvad vil lave her? Det Maja, kom lige og giv mig lidt fart. Jeg kan ikke komme i gang på den her lort her. Ja, det var rigtig sjovt. Hallo Mikkel, du skal gøre sådan her.